Godt, vi har 12x minus 15, skulle være lige med 3. Jeg vil gerne have de der minus 15 over på den anden side, så jeg kun har x'erne herovre. Så jeg skriver altså 12x minus 15. Så skal jeg gøre det modsatte af minus 15, det er plus 15. Det skal så være lige med 3. Nu har jeg sat plus 15 på den ene side, så skal jeg også gøre det på den anden side. 12x minus 15 plus 15. Det går væk med hinanden, så der er kun 12x tilbage. Lige med. Så har jeg 3 plus 15. Det er 18. Godt. For at få de her 12x væk, skal jeg tænke på, at der står faktisk 12 gange x er lige med 18. Og for gange væk, så gør jeg det modsatte. Dividerer med 12. Det modsatte er gange med 12, det er dividerer med 12. Så det skal jeg også gøre på den anden side. 12x dividerer med 12, det giver bare x. Så x er altså 18 divideret med 12. Og det er halvanden. Og så tjekker jeg, om det er rigtigt. Siger vi 12 gange 1,5. Det er 18. 18 minus 15. Det er 3. Derfor passer det.